stjerner er det svært. Pelikanen Peter er meget glad for fisk, men han er ikke særlig god til at regne. Hjælp Peter med at fange fisk ved at løse regnestykker. Fang fisken med det rigtige resultat og giv den til Peter. Hvad giver 6 plus 8? 13. Det var 14. Det er rigtigt. 6 plus 8 giver 14. Godt klaret. Vi snupper en opgave mere. Hvad giver 9 plus 5? 16. Det var forkert. Det var forkert. Men vi prøver igen. 16. Det var forkert. Men vi prøver igen. Er det 2, du har? 9. Så er 2 svar. Plus 5. 10, 11, 12, 13, 14. 14. Det er rigtigt. Plus 5 giver 14. Nå, nu kan vi vist godt gå videre, hva'? Hvad giver 10 plus 4? 10 plus 4. 11, 12, 13, 14. 14. Det er rigtigt. 10 plus 4 giver 14. Det er klart, du er jo fint. Hvad giver 5 plus 12? 17. 17. Det er rigtigt. 5 plus 12 giver 17. Det er klart, du er jo fint. Hvad giver 13 plus 7? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Det er rigtigt. 13 plus 7 giver 20. Rigtig svaret. Vi går videre til næste opgave. Hvad giver 4 plus 11? 4 plus 11. 15. Det er rigtigt. 4 plus 11 giver 15. Hurra, du er min yndlingselev. Hvad giver 10 plus 9? Plus 9. 1, 2, 3, 11, 12, 13, 14. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19. Det er rigtigt. 10 plus 9 giver 19. Super godt. Hvad giver 9 plus 9? 18. Det er rigtigt. 9 plus. Jeg gav mig bare frem. Okay. Hurra, du er min yndlingselev. Hvad giver 13 plus 5? 14, 15, 16, 17, 18. 18. Det er rigtigt. 13 plus 5 giver 18. Du kan vist godt klare en til. Hvad giver 17 plus 0? 17. Det er rigtigt. 17 plus 0 giver 17. Hurra, du er min yndlingselev.
Hvad giver 10 plus 10? 20. Det er rigtigt. 10 plus 10 giver 20. Så er vi godt klar. En til. Hvad giver 12 plus 9? 21. Det er rigtigt. 12 plus 9 giver 21. Tillykke! Du har klaret denne sværhedsgrad og har fået et diplom. Fortsæt det gode arbejde. Vil du spille og lære mere med Miniklub? Besøg miniklub.dk fra en computer. Hvor skal jeg nu gå hen? Det ved jeg ikke. Vil du mere? Nej. Okay. Var det sjovt? Ja. Lærte du at regne? Ja. Var der nogen af tallene, du godt kunne? Ja. Der var 10 plus 10, det kunne du godt. 20. Og så var der 9 plus 9, der gættede du. Ja. Ellers så talte du på fingrene. 20 plus 20, det giver 40. Mhm. Det var godt.